Hej alle sammen. Det her det er Sejers tutorial til hvordan du laver den perfekte toast. Din toaster, den skal være lukket, imens du laver din toast. Så åbner du, har du dit toastbrød. I får lige lov til at lægge ned. Sådan. Nu har du din toast. Og klar til at starte. I får lige lov til at lægge ned igen. Hvis der er lidt meget larm på videoen, så skulle det meget gerne være fikset nu. Okay, du åbner for din toast, som du gerne vil bruge til at lave din toast. Der er du din toast. Nu kommer vi til det allermest vigtigste. Det er det, du får nede hos slagteren. Vores yndlingsting, vi får nede hos slagteren, ikke? Og hvis I skulle spørge, så laver jeg altså to toaster. Til sidst, som klapper vi låget i. Og når I så har lavet jeres fantastiske som yndlings. Tænker vi putter på næsten alt. Ost. Det er bare for lækkert. Alt for lækkert. Og den allerfedeste opskrift i hele toasten. Ketchup. Brug lifehack. Brug en, der ikke er næsten tom.
Men venner, nu har I en fantastisk toast. Men nu er der jo en fantastisk toast, ikke? Ja, den er fantastisk. Nu skal vi bruge vores alle sammen yndlingsbrød igen. Det lægger vi bare ovenpå. Ovenpå. Skal den bare lige sådan der. Bum bum. Bum bum. Så er I lige til at tage op. Sorry. Sådan en for en. Så bliver jeg lige stillet ned igen. Ja, jeg er irriterende, det ved jeg. Nu tager vi over. Så kommer vi over til den sindssygt varme toaster. Tager vi vores ene toast. Putter direkte ned i toasteren. Det ser godt ud, det ser godt ud. Ja, det ser godt ud. Sådan der. Stiller I her lige ned. Ja, det fik jeg ikke lige lov til at se. Sådan. Så bare om at vente. Da-du, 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 du. Da-du, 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 du, du. Imens du lige venter, imens vi lige venter på den mega kedelige toaster, så kan du jo lige gå nedenunder videoen og trykke på den der flotte, sorte abonner-knap. Nej, jeg er ikke nogen, jeg har tøj på. Da-du, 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 da-du. Da-du, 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 da-du. Da-du, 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 da-du. Da-du, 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 da-du. Der bliver en mægtig, vældig gode toast. Vi kalder høreboblerne. Kan I høre vores toast, venner? Wow! Okay, venner. Den her video, den får mange, mange, mange likes. Den her, den får... 8. Fuck. Venner, det ser fint godt ud. Lukker den lige her. Nej, den skal vi jo nok ikke gøre. Fordi nu er vores toast færdig. Okay, det bliver lige lovligt besværligt. Som I får lov til at få jeres alle sammen yndlings. Vi står ned! Vi står ned! Okay. No, shit! Det er lidt et problem. Det var bare lige at sige. Vi gjorde det. Men vi gjorde det. Wow. Så går vi over med den. Jeg lægger den flot her. Gosh. Så tager vi den anden chest.
Lækker toast. Fantastisk. Sådan. Så er der fandme med to mega gode toasters. Wow. Det fortjener en tallerken. Så vi tager vores alle sammen yndlingsstol. Hopper op på den. Åbner for skabet. En flot tallerken. Så har vi den der. Så har vi den ene toast. Så har vi også alle sammen med yndlings anden toast. Wow. Så er det fan. To. Mega fede toasters. Prøv at se. Den emballage. Som om jeg var broen. Prøv at se den top. Som om jeg var broen. Men venner, I har simpelthen været med på den store rejse om at lave en ægte Game Show Toast. Venner, I får 10 sekunder til at tage et screenshot af det her. Og så, når jeg har gjort det, så skriv nede i kommentaren, jeg har taget billedet! Og så kan det være, at du får et like af mig, og får dagens shoutout. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Har du gjort det? Jeg håber, du har gjort det. Og ellers så kan du få chancen. Venner, sorry. Men 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jeg håber, du fik det. Og hvis ikke, så kan du sige, jeg har taget billedet. Med at tage et billede af de her toasters. Om 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Nåede du at tage billedet? Jeg håber, du nåede at tage billedet. Ja, hvis du vil have en lige så perfekt toaster mig, så det der altså i med Rio. Ja. Vent lidt, far. Okay, venner. I har simpelthen været med på en rejsen på en ordentlig omgang god toast. Wow. Tillykke med det. Vi ses i næste video.